1000 i Skærvik, en af de 835 butikker, som er fordelt ud over Danmark og Norge. Og vi har en praktikplads til en som dig. Hos os kommer du til at opleve, hvad det vil sige at arbejde med dagligvarer fra ankomst til salg. Det kan være udfordrende, men samtidig også meget lærerigt. Kontakt os. Vi vil rigtig gerne have dig med på holdet.